Så skal vi have mad. Kom med herom. Og gæsten sidder jo til højre. Og det her. Jeg har lavet så et lille bord. Ja, med flag og det hele, hvor er det fint. Vi skal gøre det lidt hyggeligt. Ja. Og det er jo lidt specielt, det vi skal have i dag. For vi skal jo have det, der hedder havkat. Havkat? Ja, det hedder, det skal jeg vise dig, hvad det er. Det er sådan en grønlandsk valhaj, som jeg har her. Nå, som min gode ven... Havkalk? Ja, det er det, det hedder. Ja, men det kender jeg jo, har jeg læst om engang. Ja, ja. Og det er min gode ven, Gudjon, som har lavet den. Ja. Og han har fortalt mig, at man lige skal skære et lille stykke ud, nu rejser man lige op sådan der. Det var da et kæmpe stykke. Ja, det er et kæmpe stykke, men vi skal jo også have lidt. Jeg holder lige ved bordet her. Så gør vi sådan her. Ja. Og skære det ud her, fordi det er jo sådan noget, man kalder fermenteret kød. Ja. Og det er sådan det pæne ord for det. Gør lige sådan her. Skal ja, ja. Ej, det bliver et godt stykke, det her. Man kan dufte det. Ikke? Jo. Og så får du lige to stykker her. Nu anretter jeg dem rigtig pænt her. Så får jeg selv lige to stykker. Til det, der får man... Ja, det kan jeg jo næsten se. Ja, så får man sådan en. Den har jeg hernede. Det brændevin. Er Islands brændevin. Ja. Tak, tak. Øj. Ja. Sådan her. Nå. Det her kød, ja. Det kommer fra den grønlandske valhaj. Og hvis det ikke er fermenteret eller gået rådenskab, så er det faktisk giftigt. Nå. Så derfor er det jo utrolig heldigt, at det er... Halvrådent. Ja, fuldstændig. For ellers så sad vi her. Ellers ville vi ikke sidde her. Og der er altså nogen, der har sagt, at det her det skulle være verdens værste ret. Verdens værste ret? Jeg synes også lige, vi skal sige, at Søren ville jo gerne have været med, men han ville alligevel ikke rigtig være med, da han fandt ud af, hvad det var. Rådden hej. Ja, men tusind tak, fordi at I blev med her på den her. Og så, du er sådan en stor bid. Ja, vi skal have et ordentligt stykke. Dig først, dig først. Er det rødt? Men det er da ikke så slemt, synes du? Jeg synes, det er nemt. Det er meget sådan... Jo, og det er lidt sådan salmiak-agtigt. Du tog også en ordentlig bid. Altså, det bliver ikke min livret, det vil jeg sige dig. Nej, det er stærkt også. Ja, ja, men prøv lige at tage den her. Ej, kom nu, Claus, dig der har spist så meget chili, hvad fanden er der for noget? Skål. Yes! Jeg er virkelig stolt. Kan du huske? Jeg spiste... Lige. Jeg har aldrig smagt noget, der er så crazy som det her. Har du ikke det? Øj! Det er så faktisk dumt, det her. Preben, du skal tage et stykke mere. Ja. Det var godt. Jeg skider på det. Kom. Dine damer her. Preben Christens. Et levende vis på, hvor hårdt det er at være skuespiller i Danmark. Det var en stor fornøjelse. Søren, kom lige herhen. Du skal altså lige smage et lille stykke af det her. Nej, jeg rører det ikke. Det er nødt til at sige. Søren, tak for den her gang. Og tak fordi I har gjort mig lidt klogere på Island. Det var en stor fornøjelse. Og hvis man lige lægger mærke til det, prøv så lige at se et i vandfald. Ah, men det er så smukt. Ja, nu kan vi ikke se det mere. Åh, jo. Du kan godt se det. Åh, det her kan jeg godt se nu.